Nej, men det skal du bare... Det skulle opleve det på nært hold, jo. Det skal du bygge noget fart op. Ja, der er meget, der trækker han lukket over på den anden. Så skal du bygge lidt hurtigt. Hold godt, Ja, vi har. Nej, du er halvt ud. Ja. Du skal også huske at sige det, ikke? Ja, vi er lige nu selv. Jan, kan den flyve? Kan den flyve? Den kan godt flyve, men vi får se, den kan lave en loops. En loops. Hey, Stig. Hvor højt kan du flyve? Tak. Stig, må vi prøve? Ja. Det skal også være meget om det, ikke? Åh, hvor vildt. Åh, lige et øjeblik. Hvordan? Fuck, hvor flyver du stærk, mand. Nå, så tager han til lidt til loopet her, du. Det er lige en loop, det skal nok ikke være lige ind over her. Nej, men det skal du bare... Det skulle opleve det på nært hold, jo. Det skal du bygge noget fart op. Du skal også huske at sige det, ikke? Ja, vi er lige nødt til. Du skal lige over til højre her. Så passer lige to ejer der. Glem dem. De har ikke tænkt sig at lukke. Så skal du dykke lidt mere ind og gøre det. Ja. Jeg prøver nu. Okay. Så er det ned. Dyk, dyk, dyk. Og så når du kommer rundt, tager du gassen. Ja, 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 ja. Hey. Den holdt sgu da. Jo, den holdt. Men det var da lige før, de klappede sammen. Skumhejren, den er ikke ugly one x, det er hejren det der. Altså med den vind, der er ofte, den står stille her på gas. Så må du prøve at dykke igen og lave en lykke. Yes. Så længe de giver sig, så holder de. Ja. Redningen virker, så holder det. Jeg har slet ikke nogen kontroller rundt nu. Er du ikke? Okay, det er vi glade for at høre nu. Hold kæft, mand. Det er simpelthen fordi, de der krængeror, de sidder så langt ude. Ja, de sidder langt ude. Ja, der sidder for langt, sidder langt ude mod kroppen. Jeg sidder for langt inde, for langt ude mod kroppen. Det var ikke godt, det der. Hold kæft, mand. Jeg tror sgu lige, at lander. Jeg vælger at sige, at den overlever, så lad den få lov til. Ja, det tror jeg også. Hvor skal den af? Det er faktisk tit, at noget, der har evnen til at give sig, det holder også. Det kunne man se min på 47 gas også, når man gav en fuld gas. Nej, det er fint. Det er meget småbind og fadøl. Så skrider de ud på røven.